Danmark er der rigtig mange kontroversielle reklamekampagner, hvor Operation G har undersøgt sagen. De danske reklamebureauer går mere og mere over stregen. Men hvor langt må man egentlig gå? Vi har sendt vores praktikant Eskild afsted med skjult kamera. Hej, pisse godt, du kunne komme. Kom ind, Nå, jamen altså, vi er jo rigtig glade for, at du kunne komme, og altså, jeg har også lige en kollega, der kommer her med et øjeblik. Han skulle være lige... ja. Godmorgen. Ja, Jeg synes lige, at jeg er fast i trafikken her også. Ja, det er fucking vejarbejde. Nå, hvad så? Hvad skiller I? Ja, altså, vi er ude i noget... det her Stay Awake, ikke? Det er sådan en eller anden energidrik, og jeg tænker lidt... vi laver noget helt nyt nu. Noget helt banebrydende, ikke? Altså, Red Bull giver dig vinger. Og det her, der kommer du op at flyve, ikke? Det er stoffer på dos. Det er det, de unge her. Ja, Altså, de vil bare, de vil have stoffer, ikke? De gider ikke det der længere. Det er det, jeg tænker, ikke? Ja, jamen, hvor meget er der sådan en der? Det er jo 300-400 milliliter eller sådan noget. Vi skal 500, ikke? Man kan ikke forholde sig til det der 300-400 der. Det går ikke. Nej. 500, ikke? Er I sikre på, at man kan det? Nej, det er sgu ikke noget, vi kun gør. Det er noget, alle gør. Vi snakker Carlsberg, vi snakker Kims, det er alle sammen. Det gør de alle sammen. Det lyver helvede. Det betyder ikke så meget. Yes. Hvad tænker du med hensyn til reklamen? Hvordan hvad tænker jeg? Altså, det er noget med, at vi sætter en 16-årig dreng ind, ikke? Og han drikker noget af den her lækre drik, ikke? Og så, boom, så banker hjertet op. Pupillerne skyder op, ikke? Og så fester vi, ikke? Så fester vi virkelig. Ja, høj musik, og du ved, noget af de unge, noget af det nye der, ikke? De unge, de elsker det. Masser af damer, ikke? Og lige præcis. Fisse. Altså over det hele, ja, fint nok. Men det vi gør jo også. Jeg tænker, nede i bunden, du ved ikke, lige hurtigt reklame, et eller andet, årsforbrug, send nummer, har vi deres nummer. Ja. Masser af sms'er ud til mig hele tiden. Ja, hele tiden. Spam hele tiden. Er det ikke noget, de skal klikke, før I må sidde og sende? Nej. Så længe vi har deres nummer, så er det okay. Ja. Så er det okay. Så er de selv udenom det. Sådan er det. Så må de lade være jo. Ja, og hvad, altså er der nogen... Jeg tænker, vi skal også have nogle forbrugervideoer ind på en eller anden måde, ikke? Ja, er det ikke... lige præcis. Altså, hvis vi nu opfordrer dem til at tage nogle videoer, hvor de går i byen og sådan noget, hvor de tager nogle stoffer og sådan noget, og så den bedste video, han kan så også vinde, så laver vi en eller anden konkurrence på den, en eller anden deal på den der, ikke? Ja, altså stoffer og tæsk, ikke? Altså, så skal de slås, og den bedste slåskamp, ikke? Det er sådan noget. Ja, lige præcis, ikke? Altså, danske unge, ikke? Hele tiden, ikke? Det er det eneste, det kan jeg lide, det der, det kan jeg lide. Har du fået frem til noget slogan, et eller andet? Nej, altså, det er noget med de der kultbøsser, ikke? Altså, det er noget med stay awake, fordi kult er til børn og kvinder, ikke? Lige præcis, ikke? Gravide kvinder, ikke? Det er mandedrik, Altså, det er de unge sejdrenge, ikke? Ja, præcis. Det er jeg altså sikker på, men det kan man altså ikke sige. Du må ikke sidde og nedgøre andre, jo. Jo. Det sagtens, altså. Det er der ikke nogen, der... Det er altså, al markedsføring er god markedsføring, ikke? Dårlig omtale bedre end ingen omtale, ikke? Og sådan er det. Min svoger, det er forbrugerombudsmand. Det skal du slet ikke tænke. Jeg tænker, lige noget kaffe med. Den må være i huset her, ikke? Det er skide godt. Ja, godt arbejde med. Skær, mand, er du okay? Hvad laver du? Stay awake, fordi kult er for børn og gravide kvinder. Send din video af vold i nattelivet ind til os og vind 1 års forbrug af Stay Awake.